til det her. Jeg vil faktisk sige så lidt som muligt. Jeg vil bare sige, at når man selv arbejder med vin for passionens skyld, så er det jo fantastisk også at have nogle leverandører, der gør det. En kort historie bag. Jeg tror, der er en lille smule for meget nøde, men det kan I fortælle mig i næste rette, når jeg kommer tilbage. Ja. Skal vi komme ud i køkkenet og hjælpe dig så? I kan komme ud i køkkenet og skille mig ud. Wine and the Cuvée Alexandre is that usually Cuvée Alexandre is coming from very old vines, and the L'Apostole wine, the regular wines are coming from younger vineyards. So here we have a vineyard where we have a long-term contract. We oversee all the process, but we buy the grapes, and this is our Chardonnay. Put a lot of grapes together in big containers. They start to ferment within the big boxes, and they arrive